Hvad er kvartmål? Det skal jeg fortælle dig. Kvartmål er simpelthen et værktøj, eller det er egentlig en måde at tegne noget på i kvartstørrelse. Og det er et godt værktøj, hvis du gerne vil øve dig en masse på at konstruere. Så derfor har jeg lavet en lille lineal i kvartmål, som du kan printe ud og bruge til simpelthen at øve dig på helt almindelige A4-ark. Hvis du gerne vil prøve at konstruere flere grundformer, for eksempel i forskellige størrelser, eller hvis du gerne vil prøve at konstruere nogle modeller, uden at skulle bruge en masse mønsterpapir på det. Så kvartmål er simpelthen bare en rigtig god måde at få øvet sig rigtig meget på. Så hvis du har lyst, så print den her kvartmålslineal, og så lave en masse modeller og grundforme. Det er ikke et krav, at du skal lave noget i kvartmål, men det er en god idé, hvis du gerne vil blive bedre til det der med at konstruere. Så god fornøjelse med det.